Efter at IBF-tungvægtsmester Michael Spinks valgte at give fra C-bæltet sit i stedet for at møde Tyson, havde Iron Mike bekymringer, fordi ingen boksefans anerkendte Tyson som virkelig ubestridt, før han slog Spinks. Jeg tror, det er ganske klart, at vi hellere ville have Michael Spinks, som kæmper mod Tyson i den endelige showdown. Men med al politikken, egoene og interessekonfliktene inden boksing, da nogle boksere prøver at omgå turneringen og andre prøver at sabotere den, er det utroligt, at vi i det hele taget får til en finale. Samtidig var en ny udfordrer, som steg op fra skyggene med en imponerende rekord på 34-0, 28 sejre på knockout, tryk på vej op karrierestigen og forbedret færdighederne sine, Tony TNT Tucker. Tony fik opmærksomhed med imponerende højde, 6'5" med en atletisk fysik. Den raske og smidige tungvægteren bevægede sig med samme stil som Muhammad Ali. Han havde nok kraft til at slå ud modstanderne sine. Den 30. maj 1987 i Las Vegas besejrede Tony James Douglas ved TKO i 10. runde og vandt den ledige IBF-verdensmestertitlen i tungvægt og gjorde sig selv kendt i bokseverdenen, noget som igen fangede opmærksomheden til Iron Mike. Med en ubesejret rekord og et verdensmesterbælte var Tuckers selvtillid skyhøj. Det eneste han ønskede var en ubestridt kamp med WBC og WBA-mester Mike Tyson med en rekord på 30-0, 26 sejre på knockout. Tyson var realistisk og afviste påstander om, at Tucker var en enkel modstander. Han vidste, at den ubesejrede verdensmesteren med perfekt teknik ville gå ind i ringen med en beslutsomhed, som Mike aldrig havde mødt i modstanderens hjørne før. Tony Tucker er et problem. Denne fyren er 35-0. Han har mye erfaring. Han kan slås lidt. Han er ikke den letvægteren, nogen prøver at få det til at se ud som. Jeg tror, han kan slås, og jeg tror, det kommer til at blive en vældig spændende kamp. Denne kampen repræsenterede et betydeligt øjeblik i Tyson-karriere, fordi alt stod på spil. Og så, den 1. august 1987, fandt det sted en unik kamp om titlen som absolut verdensmester i tungvægt mellem Tyson og Tucker. Denne dagen mødtes to nåværende ubesejrede mestre i tungvægt for første gang i historien. I denne kampen blev Iron Mike sat på prøve som aldrig før. I første runde gjorde Tucker det, som ingen andre modstandere til Tyson havde gjort før. Landede et kraftigt uppercut, som traf Tyson på hagen, fik ham til at tage et par skridt tilbage. Now let's see the uppercut almost immediately after the bell. He follows a right with a left. Imidlertid klarede ikke Tucker at udnytte successen sin. Stops by a punch. What happened there? Tucker seems willing to brawl. Pludselig virkede den ubesejrede Tyson menneskelig. Den 21 år gamle ødelæggeren med en rekord på 30-0, og som blev den yngste tungvægt nogensinde til at sikre en verdensmestertitel, var mere vant til at påføre straf end at tage imod den. Don't look for the one punch to the head. Four punches together, and he's followed up with left. You know, Ray, I harken back to your fight with Marvin Hagler, where after the first, he's using his height, his reach. Good body shot by Tyson. Nice change. Tyson's trying to slow Tucker down. Tyson's telling him the jab to box. He's telling him the jab to get inside. That was a good. He really wants to frustrate Mike Tyson. I mange år etterpå måtte Tucker håndtere spørgsmål om, hvorfor han ikke fulgte op med et andet præcist slag. Men sandheden var, at Tyson med sin udmærkede hake og sjældne sårbarhed for at blive rystet af et enkelt slag, kom sig vældig rask. And there, he creates frustration in the fight. And that staggered Tony Tucker. That was a good. Men TNT var ikke klar for OGC, som så mange af Tyson-modstandere, som havde stået over for Tysons slag.
Tyson into Tucker. There you saw respect. He stood his ground. Good hand speed by Tony Tucker. A lead off right. There's left hook directly in front of Tony Tucker. Han brugte boksefærdighederne sine ikke bare til at lande tunge slag på Tyson, men også for at vise C frem og flotte C. Fra at udfordrende bede Tyson til at komme frem til at strække ud venstre hånd og teatralsk forberede højre, drog Tucker ud alle tricksene, viste frem de flashy bevægelserne sine mod en af boksesportens mest formidable slagere. Got in. Here you see him use the left hand just as a way to get in. I think he's watched my fight before. Yeah, I think he has too. I think his timing is not as good as he has to go on the attack. Tucker's really throwing rounds has been effective in round when he rocked Mike Tyson. He say, hey, my first round, I'm not actually formed. He's a great fighter. You know, another thing, well, when you do that, and I know from experience because I invented it, you got to be very careful. This intensity, this magnitude. When you're fighting, you really don't feel it because of right hand and anger since the middle of the last round. 15 rounds, as we mentioned, you can hear Kevin Rooney yelling in the back. Down here in order to get inside and not be very susceptible to the uppercuts. Working with his jab now. A good short. Samtidig nærmede Tyson C stadig. Tappede Tuckers udholdenhed med tunge kropsslag og landede nok rene hovedtræf til at snu kampen til sin fordel. Get him closer to the taller man off of you. Not with the hand. Because of what Tucker's doing, tying his man up. Haven't done that. No, you got to go out there and win this round big. So Roy Tucker won the title against strong enough. He'll have the experience, so-called expert. I'm gonna show you, and this is what he gets back. And he has. I mean, and a guy who wasn't in there just he had the big hat, and while maybe he didn't have a couple of cows. I de sidste øjeblikkene af den sidste runden ristede Tyson Tucker med et venstre krok, men Tucker klarede at undgå trøbbel ved at binde op Tyson armer. Tucker viste imponerende udholdenhed ved at holde C på benene selv, når det blev klart, at han tabte. Til slut vandt Tyson på enstemmig afgørelse og blev den absolutte verdensmesteren i tungvægt. Det var uden tvivl den mest konkurrencedygtige kampen i Tysons tidlige karriere, og han var ærlig, da han blev spurgt i ringen efter kampen, om Tucker havde rystet ham med det enorme uppercuttet. Var han en bedre bokser, end du troede? Det var vældig vanskeligt at sige, fordi han gjorde mye lektier. Han tog vældig raske slag. Det var sandt. Og han rystede dig virkelig i første runde? Ja, det gjorde han. Han er en vældig hardt slåskæmpe. Hvordan samlede du dig efter det slag? Hvad betyder det slag? Efter at det traf mig, var det historie. Det gik bort. Tucker klagede på afgørelsen, men det virkelige spørgsmålet var, hvorfor han ikke havde været mere aggressiv efter at have landet den tidlige smælden på Tyson. Han antydede senere, at en skade havde hæmmet præstationen hans, og retfærdiggjorde også showet sit. Du såede ham virkelig tidligt i første runde. Hvad skete efter det? Hvorfor kunne du ikke følge op? Vel du ved, det var ingen hemmelighed i spillet. Tidligere i træningen min og jeg skadede hånden min, og det gav mig nogle problemer efter andre runde, da jeg traf ham, men jeg synes fortsat, jeg udboksede ham. Jeg bevægede mig bra. Gud var, ved du, på hans side. Du ved, det var en jævn kamp. Jeg troede, de kom til at give det til ham uanset, ved du. Men jeg følte, at jeg skulle slå ham. Men det er ok. Det er en dristig påstand at komme med, når han gik ind i overlevelsesmodus, undviger og klinker efter de tidlige rundene. Sandt at sige virkede det aldrig, som om Tucker var i stand til at slå Tyson, bortset fra det korte, men uforglemmelige øjeblikket i første runde. Men advarselsskiltene om problemer, som kunne føre til Tyson tidlige tilbagegang fra sit bedste, begyndte at blive tydelige. Efter kampen spåede Rooney profetisk, hvad som kunne forårsage Tyson nedgang. Hans egen kedsomhed kunne være et problem, sagde træneren. Han kunne være på toppen længe, hvis det er det, han ønsker. Det er et stort hvis, det er op til ham. Men det er en helt anden historie.